Ditlev Hansen. Jeg er vicerektor her på skolen, og jeg er glad for at kunne byde jer velkommen hertil til noget så spændende som en snigpremiere på Hedensted High. Som I sikkert alle ved, så foregik optagelserne her på stedet i januar måned. Det var hektisk, men også meget spændende. Og vi har et rigtig godt samarbejde med både Filmhold og Hedensted Kommune i den anledning. Specielt ekstra hektisk var det, fordi at vi i den samme periode var ved at opsætte vores egen musical, så der var en del af eleverne, som havde travlt, fordi de var med i begge forestillinger. Og nu glæder vi os til, sammen med jer, at se de første 4 afsnit af serien. Endnu en gang velkommen til Tørring Gymnasium, som i dagens anledning har skiftet navn til Hedensted High. Der har jeg aldrig været ansat, men det er så åbenbart for en kort tid. Så vil jeg ellers give stafetten videre til anden E, som vil spille og synge titelmelodien. Det vil naturligvis være i dagens ånd at være muligt at få autografer fra det her fremragende bands, når vi når hen senere i programmet, så I skal ikke føle jer på forskellige til det. Så værsgo. Større opmærksomhed på vores område,
ja, så får vi også mulighed for at fortælle en god historie om, hvordan det er at leve og bo her hos os. Her, hvor der er højt til himlen, her, hvor der er tryghed, og her, hvor der er masser af fællesskab. Og det ved jeg også er rigtig vigtige værdier, som udleves her på Tørring Gymnasium. Derfor var vi rigtig glade for, at rektor Johannes og alle jer, som er på stedet her, uden tøven, sagde ja til at være kulisse for Hedensted High. Det er rigtig godt gået. For selvom det nu nok også har været super sjovt og en oplevelse, både for jer, der arbejder her, og også for jer, der går i skole her, og opleve sådan en optagelse, så ved jeg også, at det har krævet en del planlægning. Tak til alle jer, der har bidraget til, at det hele kunne lykkes. Vi glæder os rigtig meget til at se resultatet. Tak for det. Og så vil jeg give ordet til Morten Rasmussen, som er direktør for Deluca Film. Værsgo til dig, Morten. Og jeg vil godt starte med på vegne af Deluca Film og byde alle sammen velkommen til den her slutpremiere, eller gallerpremiere, hvad man skal kalde det, på noget, som jeg vil sige er i min optik en ganske anderledes ungdomsserie. Og dernæst så vil jeg takke alle dem, der har gjort det her muligt. Først og fremmest Hedensted Kommune. Tak fordi I har været så nytænkende og dynamiske, I har bakket op omkring det her projekt. Jeres støtte har været afgørende, både økonomisk og praktisk. I har turde kaste ud i et projekt, som primært henvender sig til en særlig målgruppe, nemlig de unge. En målgruppe, der kan være svær at fange, og som man skal vide, hvor og hvordan man fanger. En målgruppe, som tv-stationerne mere eller mindre har opgivet, for de gider nemlig ikke se tv, i hvert fald ikke på den måde, som man har gjort tidligere. De vil nemlig se tingene, når de har lyst, og ikke nødvendigvis, hvornår tv-stationerne sender det. Så derfor så finder de det på nettet. Og derfor er Hedensted High, i stedet for at blive til en tv-serie, så er det blevet til en fiktionsserie, nemlig Danmarks første serie, der er produceret udelukkende til streaming. Nærmere bestemt til en streamingtjeneste, der hedder Dplay, som er Discoverys nye streamingtjeneste, og det er stedet, hvor serien går i luften lige om lidt. Så også en stor tak til Dplay og Discovery for at gå ind i det her projekt. De har kørt hele deres store lanceringsapparat i stilling, så vi håber for både dem, for Hedensted og for serien, at det bliver taget godt imod, og der er rigtig mange, der vil følge med på nettet. Jeg vil også gerne takke en hel masse lokale aktører, som har været med til at hjælpe os i forbindelse med optagelserne. Først og fremmest selvfølgelig Tørring Gymnasium, som har lagt lokaler til, og til alle jer, der er elever på skolen, som både har været med som statister, og som har flyttet jer, når vi har haft brug for at tømme en gang eller lokale. Tusind tak for det. Så vil jeg gerne takke Hotel Udenåen og Frank Elkær Biler, Rindbæk Restaurant, er der nogen, jeg har glemt? Udover Burger King selvfølgelig, Red Mansion, Copenhagen Fur, Aarhus Værksted osv. Og så vil jeg, når det så er gjort, så vil jeg sige, at nu er det så tid til at se det, som det hele handler om, nemlig Hedensted High. Det er som sagt, i min optik i hvert fald, en ganske anderledes skæv, vanvittig og absurd serie, så nu er jeg advaret. Nogle af jer vil måske græde, andre vil grine. Det ved vi om lidt. Men hold tungen lige i munden, for det går stærkt. Her kommer de første 4 episoder af den samlede serie på 6 episoder. God fornøjelse. Husk at slukke mobiltelefonen og blive siddende bagefter, fordi så vil Morten Urup komme op lige og sige et par ord. Og Morten Urup er jo manden med den ufattelig krøllede hjerne, som har udtænkt det specielt lige lidt. God fornøjelse. Okay, er I klar? Nu
begynder historien altså. Så det er lige godt taget. Det hele startede på skolen tilbage i 2011. For han er død. Er Chili død? Nå, men det var jo den der gang, hvor vi skulle ud og... Nå ja, for ja, det er jo en helt anden historie, altså. Den begyndte på skolen lige inden sommerferien. Okay, jeg har en plan.